jeg hørte det her, da det startede, altså der ramte det mig så dybt, at det her med, at man går ind og tager og kigger i de her ting. Og det er fordi, jeg selv har prøvet det et par gange, hvor man står til et møde, eller har en telefonsamtale, og så oplever man bagefter, at du er blevet bondet, og så siger man, okay, det var sgu da dejligt, så ved du, hvad jeg har sagt. Men jeg vil også godt sige, hvis man har bondet alt, hvad jeg har sagt, så er jeg nok heller ikke engang stået her, fordi man jo nok i mange, nej, det tror jeg sgu ikke, men i mange sammenhæng bliver taget i det her. Og derfor synes jeg, at den her sag, den er så fandens vigtig, og jeg er utrolig glad for, at den bliver rejst nu juridisk. Og der er heller ikke nogen tvivl om, at fagbevægelsen skal være åben for at diskutere, hvad der er foregået her, hvordan kan vi gøre det, og jeg gik og tænkte på, nu fanden ville jeg håbe, at man kunne få jer genansat i den her sag. Men jeg vil også godt sige, at det er ikke usædvanligt. Nu sidder min socialrådgiver her, og ikke private, men en, der er ansat op også. Og hun har jo også fortalt mig, at det er ikke usædvanligt, at medlemmer og andre bonder hinanden og optager hinanden. Jeg synes, det er grænseoverskridende for mig personligt, når man gør det uden at oplyse det. Og derfor har vi også medlemmer, der kommer ind og siger, prøv nu at høre her, den røde formand, han har sagt sådan og sådan om mig. Og ved du hvad, kunne du ikke bruge det, fordi så knaldede vi ham på det. Og der har jeg faktisk besluttet, at vi vil have en eller anden diskussion i vores afdeling, om vi egentlig vil bruge de der anonyme måder at offentliggøre hinanden på. For jeg synes ikke altid, det er rimeligt. Og derfor synes jeg, at den her sag, den er pissevigtig, og selvfølgelig skal vi ikke bakke op om det. Jeg tror også, at jeg fik skrevet en mail, fordi jeg var så hissig allerede, da jeg så det første gang. Det er grænseoverskridende, og jeg fatter simpelthen ikke, at Bjarne Mathisen kan finde på at gøre det. Og jeg ved ikke, hvad rådgivningen de har haft, men selvfølgelig er det noget svineri, og jeg håber meget på, at I bliver genansat, og jeg er ingen tvivl om, selvfølgelig bakker vi op om det, dem der er her, og også andre, det er ikke tvivl om. Jeg kan da se, han siger, jeg er heller ikke tvivl om, hvor Yvonne og han siger, de står i det her spil, det har jeg snakket med dem om. Så held og lykke, kære venner. Tak.